Hej alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. Jeg har købt en ny bil, og jeg lovede jer, at jeg ville vise den frem lige så snart jeg havde købt den. Jeg har i de sidste 8 år haft en Honda Civic, som jeg har været rigtig glad for. Det var helt nøjagtigt en blå Honda Civic fra 2009, som var en sportsudgave med 140 hestekræfter. Jeg har været rigtig glad for den. Jeg havde endda en PlayStation indbygget i bilen, men nu kunne den altså ikke mere. Gearkassen gik i stykker, så nu har jeg købt en ny bil, endelig, og her er den. Jeg har simpelthen købt en Tesla, og den er spritny, så jeg er super glad. Jeg har gerne vil have en Tesla i rigtig, rigtig mange år, så det er fedt. Det er helt nøjagtigt en Tesla Model 3 Long Range med boost upgrade, så den har ca. 500 hestekræfter, så det er noget mere end min sidste bil. Og det er en elbil, så den bruger ikke benzin, den skal bare lades op. Og jeg er virkelig glad for, at jeg ikke skal døje med lyden af en benzinmotor mere, eller benzinstank. Jeg har aldrig været til nogen af delene. Jeg synes, det er virkelig dejligt, at den er helt stille. Til at starte med, så er der de her spacey håndtag, som jeg ikke rigtig kunne finde ud af at åbne til at starte med. Man gør simpelthen det, at man tager tommelfingeren ind, skubber, og så kan man åbne. Og vinduet ruller lidt ned, når man åbner, og ruller op igen, når man lukker. Og jeg har købt bilen med fuldt selvkørende funktion, så den kan mere eller mindre køre selv. Og til at køre selv, så bruger den 8 kameraer, der sidder hele vejen rundt om bilen, og så er der 12 ultrasonic sensors og en radar. Jeg elsker også, hvor elegant de er skjult. Laderstikket, som sidder hernede ved baglygterne og reflekserne, man trykker bare lige her. Så folder den sig op, og så er den klar til at lade. Men hvordan kommer man så ind i bilen? Der er nemlig ikke nogen lås eller noget som helst. Der er heller ikke nogen nøgle med, når man kører en Tesla. Man bruger i stedet for sin Tesla-app. Når man skal åbne bilen, så behøver man ikke have appen åben eller noget. Den skal bare være i lommen. Og min telefon er så tilknyttet til Teslaen. Så lige så snart jeg bare er tæt på bilen, så kan jeg bare åbne. Men hvad så, hvis jeg ikke har min telefon på mig, eller hvis den er løbet tør for strøm? Det bekymrer jeg mig meget om. Der har Tesla heldigvis været rigtig, rigtig smart at lave sådan nogle kort, som man får med. Så jeg har et Tesla-kort, og så sidder der en lille laser her. Men lad os kigge lidt på Tesla-appen. Der er rigtig mange ting, man kan. For det første kan man se billedet af min bil og se, at jeg har 69% i strøm. Og min bil hedder Chérie, som man kan se øverst. Det betyder skat på fransk. For det første kan jeg åbne bagagerummet ved appen her. Og der er rigtig meget plads i bagagerummet. Det er det største bagagerum, jeg har haft. Man kan også lægge sæderne ned, så man kan lave det om til en seng, det her. Nedunder her, der er endnu mere plads. Og et ekstra laderkabel. Så er der en anden knap her, der hedder Front. Og når man trykker på den, så åbner forrummet her. Så lad os kigge hernede. Der er nemlig stort set ingenting. Det er bare endnu et rum, man kan bruge til opbevaring. Der er nemlig ikke nogen stor benzinmotor i en Tesla. Der sidder kun en lille elmotor under den her, som ikke er større end en vandmelon faktisk. Og der sidder også en anden motor bagi. Derfor er denne udgave en dual motor. Jeg kan også få lygterne til at lyse ved den her. Som jeg tænker kunne være nyttigt, hvis man ikke kan finde sin bil i mørket. Eller man kan gøre det her. Hvis man for eksempel har glemt, hvor man holder i parkeringscenter, som tit sker for mig. Som man kan se nederst i billedet, har jeg noget aktiveret, der hedder Sentry Mode. Som betyder, at bilen faktisk hele tiden overvåger, hvad der sker omkring den. Så hvis den holder parkeret, og der er nogen, der nærmer sig bilen, så optager den med alle kameraer hele vejen rundt om bilen. Så det er rigtig smart. Men lad os komme ind i bilen. Som man kan se, så er bilen meget minimalistisk. Der er faktisk ingen knapper overhovedet rundt omkring. Det eneste, der er, det er en stor skærm til at styre hele bilen med. Lige nu så er der et navigationssystem åbent. Jeg kan se, hvor jeg er henne. Jeg kan også starte navigationen. Den er virkelig dejlig og smooth i forhold til alle andre navigationssystemer, jeg har haft. Der er lækre lædersæder over det hele. Der er rigtig meget plads til alle mulige ting her. Og så elsker jeg, at de har lavet plads til mobiltelefoner. Det har jeg aldrig set i en bil før. Så jeg er glad for, at jeg ikke skal bakse med irriterende mobilholder. Man lægger den bare her. Og det er samtidig også en trådløs lader. Klimaanlægget er lidt sjovt. Der er ikke nogen knapper til klimaanlægget ved siden af. Det styrer man alt sammen på skærmen her. Bare ved at bruge fingrene her til, hvilken retning man gerne vil have, at den skal blæse, og hvor meget styrke der skal være. Det er super elegant. Og så er hele loftet bare et stort stykke glas, som gør, at bilen føles rigtig meget åben, og man ikke føler sig så indlukket. Så det er super nice. Og det er tonet glas, så det er ikke fordi, det blænder, hvis der er sol på eller noget. Og så har den heller ikke nogen gearstang, fordi det er automatgear. Og det kan man faktisk heller ikke helt sige, det er, fordi den har slet ikke nogen gear. Den har kun et drive gear til, når man kører lige ud, og et reverse gear til, når man bakker. Og ellers så er det bare en lang smooth acceleration, når man accelererer, som er lidt sjovt, at den ikke skifter gear. Og så har den faktisk en ret fed lyd, når man accelererer. Det lyder lidt ligesom Batmobilen i The Dark Knight.
Men ellers er den virkelig lydløs, når man kører, og den er lige så lydløs, uanset om man kører langsomt eller hurtigt, som jeg sagde. Så nogle gange så opdager jeg slet ikke, fuck, jeg kører sgu da alt for stærkt, må heller lige slappe af. Og så kan jeg ikke understrege nok, hvor dejligt det er, at den kører på el og ikke benzin mere. Jeg har aldrig brudt mig om lugten af benzin eller udstødning. Der er forresten heller ikke nogen udstødning på den her bil, det er også rart. Og den skal heller ikke have olie. Det eneste, man kan pille ved, det er faktisk sprinklervæsken. Det er det. Og så er det virkelig rart, at man kan lade sin bil op derhjemme. Det er jo ligesom at have en benzintank i sit hjem. Hvis man trykker her, så kommer bakkameraet op. Det dukker også selv op, når man bakker. Her kan jeg se mit strømforbrug. Og den her over, den har jeg ikke rigtig brugt. Det er til voice commands. Det er ligesom en Siri i en bil. Turn on the dome lights. Så startede lyset. Og så er bilen altid på internettet, og ikke via min telefon. Den har sit eget 4G-netværk. Og så har den også en internetbrowser indbygget, så man kan altid gå på internettet. Jeg kan lige gå ind på min egen hjemmeside, nikitopgaard.dk, hvis I ikke kender den. Lad os kigge i entertainment. Den har simpelthen Netflix og YouTube og Twitch indbygget. Det er ret cool. Lad os kigge på Netflix. Så kan vi lige se Jurassic Park for eksempel. Så er det super nice. Så har man hjemmebiograf. Så er det bare at skrue op. Skal vi prøve lige YouTube bare for sjov? Hvad skal vi se? Det er sgu da hyggeligt. Og den bruger igen bare sit eget netværk. Det er ikke min telefon, den bruger. Hvad er der ellers i entertainment? Nu skal I bare se. Så er der simpelthen også spil indbygget. Der er lidt forskelligt her. Og for at spille ordentligt, skal vi bare bruge en PlayStation controller. Play game. Vi prøver den, der hedder Cuphead. Det er meget godt spil. You died. Okay. Lad os prøve noget andet. Det her, det er et bilspil, som man både kan spille med PlayStation-controlleren eller rattet faktisk. Så man skal rigtig bruge pedalerne af rattet. One player. Og det er faktisk en lille Tesla, jeg kører. Jeg kan lave alle mulige indstillinger på bilen med lyset, med mit display, min kørsel. Der er også en knap til selve handskerummet. Så åbner den. Der er selvfølgelig også en masse muligheder for musik. Der er selvfølgelig radio. Der er min telefon, jeg kan afspille via. Og så er der også Spotify indbygget. Og der er gratis abonnement med, når man har en Tesla. Så det er ret cool. Karaoke. Der er simpelthen karaoke indbygget i bilen også. Der er også en masse easter eggs i den her bil her. Jeg har ikke leget med så mange af dem. Men hvis man trykker på den der i hvert fald, så starter der camp mode. Og så har man sin egen pejs, man kan hygge ved. Og der kommer endda også varm luft ud. Lad os kigge lidt mere på Tesla-appen. For det første så er det rigtig rart, at man altid kan se, hvor bilen er, hvis man har glemt, hvor man har parkeret henne. Og jeg kan også styre klimaanlægget, så hvis det for eksempel er en kold morgen, og jeg gerne lige vil varme bilen op til at starte med, så kan jeg gøre det. En anden rigtig sjov feature, det er den her, der hedder Summon. Så lad os sige, at bilen holder parkeret et smalt sted, så kan jeg trykke på Forward for eksempel. Jeg skal holde den inde med mine fingre, og så begynder bilen at trille. Og når jeg så slipper med fingeren, jamen så stopper bilen igen. Jeg kan også gøre det bagud. Men den fedeste funktion, det er den her, der hedder Smart Summon. Så hvis jeg trykker på den, så kører bilen selv hen til, hvor jeg er. Og holder selv øje med andre biler og fodgængere osv. Desværre så er den ikke så fed i Danmark, da man skal være under 3 meter fra bilen. I USA kan du være op til 60 meter væk fra bilen. Jeg håber på, at den bliver lidt fed i Danmark. Men lad os lige prøve den. Det skal være lidt tæt. Det klarer den da meget godt. Tak bil. Og bare lige for at vise det, hvis der kommer en person ind foran bilen eller noget, eller en bil, jamen så stopper den selv. Hernede i fodenden er der blåt lys. Det er der også over i den anden side. Man kan ikke så godt se det om dagen, men om aftenen ser det virkelig fedt ud. Der er også blåt lys under døren, når man åbner. Det er virkelig rart, at den ikke siger noget. Og det er virkelig sjovt, så hurtigt den er, når man trykker på speederen. At man flyver bare tilbage i sædet, når det er. Det er ligesom at få en tur i rutsjebanen. Jeg skulle næsten prøve autopiloten. To gange der, så kører den selv. Så behøver jeg hverken at trykke på speederen eller røre rattet. Og den stopper selv for bilen nu. Foran her, jeg kan også se bilen på kortet her, man kan se, der holder en bil der, det er den. Man bliver til gengæld mindet om at røre rattet en gang imellem, så bilen er sikker på, at man ikke ligger og sover. Det er virkelig sjovt, at man kan se alle bilerne på skærmen, der suser forbi. Man kan også se, om det er varevogne, eller personbiler, eller lastbiler og sådan nogle ting. Det er ret cool. Men jeg glæder mig til den dag, at den er fuldstændig selvkørende og bare kan ligge og sove på bagsædet. Og hvis den der sommerfunktion også kunne virke på 30 km afstand, og den kunne hente mig sent om aftenen i byen, det ville også være fedt.
Så kører vi lige ned på motorvejen. Nu lader den selv køre igen. Og igen, den kan se, det er lastbiler, der kører foran mig. Jeg har kørt med autopiloten nu et par uger, og jeg stoler meget på den. Og den kører faktisk mere forsigtigt, end hvad jeg selv ville. Igen blinker den selv. Og tager selv afkørslen. Når man kører, så optager den også hele tiden med alle kameraerne rundt om. Så hvis man oplever et eller andet, som man har brug for at dokumentere, så trykker man på logoet her. Og så skal man bare have et USB-stik i, eller en harddisk, og så gemmer den de sidste 10 minutters optagelse. Bilen kan sådan set også forudse uheld, så hvis man er ved at køre ind i noget, eller jeg trækker over i en forkert kørebane, så advarer den mig og stopper mig også og kører mig i sikkerhed, som er ret smart. Jeg har set virkelig mange YouTube-videoer med folk, der bliver reddet af autopiloten. Oh, wow. I cannot believe I just avoided that. Bilen kan også selv parkere og parallelt parkere. Det vil jeg vise nu. Jeg har faktisk aldrig prøvet at parallelt parkere med den før. Lige oppe i kantstenen. Klarer den sgu meget godt. Så lidt frem. Med god plads over det hele. Det var sgu flot arbejde. Nu vil jeg prøve at autoparkere mellem de to biler her. Værsgo. Værsgo, Tesla. Den tager det meget forsigtigt, men det er godt, der er god plads, det er meget lige. Sådan. Nå, men jeg håber, det var spændende lige at se min nykøbte bil. Så tusind tak, fordi I så med i hvert fald. Jeg håber, det var lidt spændende. Hvis I kunne lide videoen, så husk at give den et like, og husk at subscribe og alle de der ting der. Vi ses.